vi vil lave den her video til jer for at vise nogle tricks til, hvordan I måske kan få lidt mere succes med jeres flint og stål. I starten er det en rigtig god idé at vælge en flintesten, som har lidt størrelse i hånden, så man ikke sidder og fedter med sådan en lille bitte sten. Så er der noget at holde på. Du kan tage en flintesten hvor som helst fra, men det vigtige er, at den har sådan en lidt skarp kant. Ikke sådan en knivskarp kant, men den skal være sådan forholdsvis skarp. Så skal du tænke på, når du slår på flinten. Du skal ikke tænke så meget på den kant, du skal ramme. Du skal ligesom tænke på et punkt nedenunder. Og så skal du sådan prøve at have et lidt løst håndled, når du slår. Faktisk behøver du ikke engang at have sådan et fancy ildstål her. I virkeligheden kan man bruge et stykke fil, som bare er knækket af. Det duer lige så godt. Så hernede i den her dåse, der har vi noget punkwood. Og nu kunne vi lige vise, hvordan man kunne få en glød i det. Så gør jeg lidt omvendt, i stedet for at holde stenen og slå på her. Jamen så bytter jeg om, og så holder jeg stålet henover. Og så kan jeg styre gnisterne lidt bedre hernede i det her punkwood her. Og så skulle der gerne komme en gnist, som lander hernede i det her punkwood. Og laver en glød. Det krævede nogle slag, men den er der faktisk hernede under. Det er måske svært at se. Så det man så gør, det er, at man fisker sig et af de her stykker op, og så lægger man det i sit fingermateriale, og så puster man videre, indtil man har fået lavet ild. Det smarte ved det er, når man tager færdig, så sætter man låg på, og så bliver det kvalt, og så næste gang, man skal tænde ild, ja, så kan man åbne igen og starte forfra.